Vejle-profilen Nikolaj Madsen erkender, at den afgørende aflevering på den sidste del af banen har manglet indtil nu i foråret, men midtbanespilleren forudsiger, at målene snart kommer. Vejle har endnu til gode at score en gældende kamp i 2018, og senest tabte man ydermere med 3-0 i en testkamp mod Superliga-mandskabet fra FC Helsingør. Vejle-profilen Nikolaj Madsen har dog en stålsat tro på, at bøtten snart vender, og at de rødblusede spillere snart kan se frem til at fejre en scoring med hinanden. Selvfølgelig skal vi tro på, at det snart ændrer sig. Men vi skal også erkende, at det ikke har været godt nok rent scoringsmæssigt her i foråret. Når det er sagt, så har der været mange positive ting at tage med indtil nu i foråret. Jeg har det sådan lidt, at når vi først får scoret, så kommer resten af sig selv. Vi har egentlig stået med følelsen af, at vi har været det bedste hold i størstedelen af vores kampe. Og vores modstandere har jo heller ikke formået at score imod os, kan man sige, men de har haft et lidt andet udgangspunkt mod os, hvor vores modstandere har trukket sig lidt mere og overladt bolden til os. Her har vi fejlet lidt på den sidste tredjedel, hvor den sidste bold har manglet, siger Nikolaj Madsen til bold.dk, førerholdet i første division møder i morgen Fremad Amager på hjemmebane, mens det senere i påsken gælder udkampen i herfølge mod hbkog.kennetsnabelabold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.